Hej, og velkommen til Unboxing med Emil. Jeg har købt en gave til mig selv. Ja, sådan ser den ud. Det er en lidt mindre pakke i dag. End den jeg købte i går, kan man sige. Sådan størrelsesmæssigt. Og det er sådan en bin åbner proptrækker. Ja. Og den har sådan et lidt lækkert design. Ja, det er lidt ud fra, det er den smag, så jeg vil lide. Ja. Så har den sådan en her. Det er lidt til, hvis man skal åbne vinen, tror jeg. Eller ja, sådan rundt om. Så det er simpelthen, og der er også en proptrækker, kan se, nej, hvad hedder det, til øl og sodavand. Ja, og det her, det ved jeg heller ikke lige hvad. Tusind tak, fordi I kiggede med. Ja, ha' det utroligt godt.